Det her, det er det, jeg skal have til morgenmad. Sådan noget skyr naturel-agtigt med noget musli-ting på. Og jeg skal have det her på. Nu har jeg lige været ude på tænder. Nu skal jeg have min cappuccino med karamelsmag. Så ja, eller jeg skal lige have lavet det, ikke? Så jeg har lige set en masse fjernsyn i sådan 2 timer eller sådan noget. Det er en masse. Okay. Nu tror jeg nok, jeg går en tur med Dina, der ligger herovre. Lige lidt flygtig. Okay, nu har Dina cutie. Nu er jeg kommet hjem igen. Jeg har gået tur med alle 3 hunde. Sofus, Vax, Dina. Jeg har gået tur med Dina 2 gange, fordi jeg både har cyklet en tur med hende og gået en tur med hende. Og nu æder jeg nogle økologiske franske kartoffelchips, eller hvad man kalder det. Og fjernsynet står tændt, og min søster er stået op, og det er hyggeligt. Ja, der sker ikke så meget lige nu. Godmorgen, det er onsdag i dag, så det der skal ske i dag, det er, at vi vist nok skulle til Harslev. Så lige nu prøver jeg at lave en video på norsk, og det går jo virkelig godt. Så ændrene er blevet lavet om. Vi er i Ribestoffer, fordi ja, hvorfor ikke? Hey, hvad så jeg bare siger, at jeg ikke har filmet så meget i dag. Det er meget ked af det, men jeg tror, jeg kommer til at filme lidt mere de andre dage, og så må vi se, hvordan det her kommer til at virke, ikke? Godmorgen alle sammen. Så jeg tror måske, jeg slutter vloggen i dag. Så ja, her i aften slutter jeg vloggen af. Så det her er den sidste dag i vloggen. Det skal lige siges, at næste video, der kommer ud, det bliver en norsk video, hvor jeg snakker mit bedste norsk, for det er jeg så god til det. Så jeg vil sige godnat, fordi nu går jeg i seng, og det... Ja, okay, jeg går ikke i seng, men du ved, man skal jo slutte af dagen, hvor det er mørkt, ikke? Og det er mørkt udenfor. Så ja. Okay, jeg slutter bare dagen af i dag. Jeg håber, I har det pisse fedt derude. Håber, vi ses i næste video. Håber, I vil se den. Håber, I synes godt om den. Og ja, hvis I har nogle ting, vi kan prøve at lave, så kan det være, at vi laver den. Og ja, altså, bare skriv noget i kommentaren, ikke? Og hvis I vil følge os, så skal I bare kigge i beskrivelsen i, ja. Der er ikke så meget andet. Håber, I har det pisse fedt. Håber, I har, eller havde, hvordan det nu er, du har det lige nu. Så ja, men ellers vi ses. Kaboom!